Vamos, via, vai. Se tu queres que eu seja, me sofre em casa, eu tenho para ti de dentro. Como eu vejo, vamos. Ah, que é um teide, via. Onga, que não, o skyldig. Já deu a dia, hun har nok en dreng med fru Barbara Jochumsen, men det jo ikke hendes skyld. Nej, det Jochumsens skyld. Ham tænker hun vel også på? Nej, det kan så nej. Det har hun helt og helt dårligt med alt, der er skyret mere. Har du noget tobak, 64? Tobak? Er det tobak, du vil have? Ja. Nej, det har jeg ikke, men jeg har skruer. Har du kun skruer? De kommer med mig på tvær. Nå, men lad gå. Så skal vi så have pusset knapperne, kammerater. Og mens vi hentiger os til Henrik med arbejde, får vi en ret lille opsang. Frem med trækpersonen, 64. Så var jeg sluppet for den fornøjelse at snakke lille ord med dig.